Den her cello, det var den, jeg brugte til at lave hovedmotivet til Speak No Evil, som så endte med at lyde sådan her med pauker og det hele. Jeg startede oprindeligt med at spille punk for mange år siden, og på et eller andet tidspunkt, så fandt jeg ud af, at jeg blev nødt til at have noget at leve af. Blev far blandt andet. Og så gik jeg lige så stille over i filmmusikken, fordi at jeg tænkte, det var et sted, hvor jeg kunne bruge den her mørke, dystre og dysfunktionelle musik til et eller andet, som tjente et andet formål. I forhold til Speak No Evil, der har vi også haft en approach, som har været meget anderledes, kan man sige, og vi har lidt, det er jo ikke fordi det var det, vi ville, men vi endte med at gøre alle de ting, man ikke måtte på en eller anden måde, når man laver filmmusik, i hvert fald de ting, jeg fik at vide på konservatoriet, da jeg studerede filmmusik på et tidspunkt. Vi ville gerne lave noget musik, der var dominerende, der var kommenterende, der var in your face-agtigt, og vi snakkede meget tidligt, Christian og jeg, om at vi vil gerne lave noget musik, som var en karakter i sig selv, snakkede Christian meget om. Christian og jeg, vi kan snakke i timevis, og vi har blandt andet snakket rigtig meget om sådan noget med det græske drama, og fordi det er enormt interessant, både fra sådan et dramaturgisk, men også et musikalsk synspunkt, fordi at den tidlige opera er inspireret af det her. Det er sådan noget, vi har snakket meget om, og hele den her opera-approach med at lave noget med det her, nærmest det her gudekor, der står og kommenterer menneskehedens forfærdeligheder. Det var en af de store, store inspirationer til det. Jamen, det her det er så sessionen lige før vi indspillede med orkester, så det vil sige, alt det her, det er virtuelle instrumenter, og det er ting, jeg har indspillet på min halvdårlige elcello og sådan nogle ting. Og det smarte ved det, det lyder jo ikke på nogen som helst måde lige så fedt, som da det blev indspillet med orkester. Men det fede er, at man ligesom kan illustrere det, så man ikke bare skal fortælle det, eller sidde og prøve at spille det på klaver, hvilket for eksempel er sådan noget som det her meget, meget svært. Ikke? Og der er, som man kan se her, ufattelig mange forskellige små spor og små detaljer, som man ikke kan høre enkeltvis, men som tilsammen er med til at give det store, store billede. Jamen altså, jeg har heldigvis masser af sjove ting at se frem til. Jeg har en del mega fede spillefilm lignet op foran mig, og så har jeg en bestilling på en mikrotonal strygekvartet. Så der er mange, mange sjove ting. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage fat på.